mediedesign har vi lavet for at imødekomme fremtidens trends og fremtidens ønske om, at vi på det merkantile område opererer på et digitalt marked. Vi har mange unge mennesker, som jo er bloggere, de sidder og de navigerer rundt i YouTube, og de kender Facebook og andre, men vi kunne godt tænke os at løfte det op på et lidt mere professionelt niveau. Så kan vi se, at der er en tendens i markedet til, at e-handel vokser eksplosivt. Vi handler på nettet, og derfor så har vi brug for nogle unge mennesker, som kan lave en digital mediestrategi for virksomheden. Fokus i den nye linje digital mediedesign vil være selvfølgelig det her med, at de unge mennesker får nogle redskaber til at skabe en digital strategi for virksomheden. Der er rigtig mange merkantile virksomheder, som allerede nu opererer på det globale marked og er dygtige til det her. Men der er også mange gamle virksomheder, der hvis de ikke skal gå helt bag om dansen og tabe markedsandel, så skal de have en digital mediestrategi. Og det er det, vi vil træne de unge mennesker i løbet af de 3 år, de er hos os. Den her linje, den er super relevant, fordi det er fremtiden. Altså, hvis man ikke kan de digitale medier, hvis man ikke kan arbejde med gamification, hvis man ikke har forståelse for, hvordan en app bliver skabt, hvordan teknikken bagved det, så taber man simpelthen markedsandel. At blive student i digitale medier er en meget, meget bred studentereksamen, som man kan bruge til fremtiden.